Hej fisk, så blev det din tur til at få din november måneds læsning. Inden jeg går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet og sende mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her læsning til fisk, sol, måne og ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din sol, måne og ascendant tegn, fordi nogle måneder så vil de andre tegn altså resonere bedre på dig. Når det så er sagt, så vil jeg lige takke dig for alle de klik, der har været på min side i oktober måned. I oktober der havde jeg 21.000 besøgende, og jeg har altså først årsdag her på Facebook den 1. december. Så tusind tak for det. Det er jo helt vildt overvældende. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, fordi at jeg har en masse beskeder til dig. Jeg har trukket en masse kort. Og inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at jeg til den her læsning har brugt krystalengle fra Dorian Ritual. Jeg har brugt gyldne drømme fra Lenormand, fordi de er så smukke. Så har du fået budskaber fra livets visdom. Og så har jeg brugt nogle helt nye kort. Jeg har haft dem i lang tid, men det er første gang, jeg bruger dem. Og det er The Green Witch Tarot Kort. Jeg bruger som sagt ikke bøgerne. Det er jeg overhovedet ikke fan af. Jeg går efter min intuition. Så tag det, du kan bruge, og køl resten til højre. Lad os se at komme i gang, for der er mange kort, der er mange budskaber. Det jeg vil starte med, og jeg plejer heller ikke at læse kortene på hovedet, fordi jeg får beskeder ind, om kortet er positivt eller negativt, så derfor plejer jeg ikke at læse dem på hovedet, men det gør jeg altså i dag. Så det hele bliver vendt helt på hovedet, bare for at der skal ske noget nyt. Og det første kort, du har fået, det er The Earth Mother. Det har du fået på hovedet, men hvis vi lige vender det om en gang, så du bedre kan se det. Hun er frodig og fuld af energi, så du er altså ikke helt i dit S her i starten af november måned. Tingene går lidt trægt. Det er svært for dig at påbegynde nye begyndelser, fordi du kan se, at hun er højgravid på det her billede, og graviditet er altså tegn på nye begyndelser. Og fordi at kortet er blevet trukket på hovedet, så er det altså noget, du har en udfordring med. Du føler altså, du føler dig ikke så sikker på dig selv, og tingene er altså lidt shaky. Du er lidt i tvivl om dine omgivelser, og du tvivler rigtig meget på dig selv i starten af måneden. Og når vi nu snakker om elendigheden, så er jeg altså ked af at fortsætte, fordi du har fået Nature. Og Nature er også det kort, som vi kalder djævlen. Og djævlen kommer som regel med, med fristelser. I det her tilfælde, der har vi altså jagtmanden, som går ud i naturen for at sætte bjørnefælden op, og bjørnen har altså set ham. Så pas på med, hvad du siger af hårde ord. Pas på med, hvordan du agerer derude blandt dine venner, familie, arbejdskollegaer und so weiter, fordi at karma har altså bare en tendens til at bide dig, R-Ø-V-E-N, og det kan altså virkelig gøre nas, og særligt hvis det er sådan, du først får foden i den her fælde, som du selv har sat op. Så pas lidt på med det her sortsind, og husk at tænke lyse tanker, og være et energibund, skulle jeg til at sige. For der er altså nogle fristelser derude,
Og det kan, du kan altså komme følelsesmæssigt galt af sted. Når det så er sagt, så har du altså fået mønternes page. Og mønternes page, han står altså ved at trylle nogle ingredienser frem. Hunden er helt i hopla, og han er meget koncentreret. Så jeg har altså lyst til at sige, at du har altså mange ting på dit bræt. Du har mange projekter i ovnen i november måned. Men du, det gør ikke noget, fordi du er fuldt opsat på det, som du har sat din kærlighed på. Ham her, han er ved at lave en trylleformular, der kan gøre, at økonomien bliver lidt bedre. Og han er meget målsat. Vi har den røde, det røde forklæde, han er på. Rød handler om begær. Det handler om at gå efter det, man ønsker, og virkelig knokle. Så du er virkelig, mindsat. Og vi har altså også døråbningen, stalddøren, hvor den øverste del er åben. Den er ikke helt åben, så du kæmper altså for en ny begyndelse. Men bare hæng ud, for du er altså på vej mod den nye begyndelse. Det kræver godt nok noget hårdt arbejde. Vi har 8 mønter, og 8 mønter handler altså om at få sved på panden og knokle røven ud af bukserne. Så der er altså hårdt arbejde på kalenderen til dig i november måned. Der er mange projekter, men når først du går i gang, så kan du også se mulighederne. Det er næsten lige før, jeg har lyst til at sige, at det er juletræet, der står herude. Så der bliver nok knoklet lidt ekstra for at have til julegaverne, for at have råd til at kunne invitere til jul, eller for at kunne købe nogle gaver til jul. Men der bliver altså virkelig, altså din arbejdsindsats fejler i hvert fald ingenting, når det handler om at få nogle ekstra gyser hjem på kontoen. Det næste kort, du har fået, det er 9 stave. Og 9 stave handler altså om at have mange muligheder. Han skal vælge en af de her stave, men feen har taget hans opmærksomhed. Der er altså noget, der er et valg, du skal træffe, men du bliver altså forstyrret af noget ude i periferien. Der er ligesom om, der er nogle øjne på dig, som gør dig utryg, fordi han er altså lidt handlingslammet. Han er sådan lidt angst for, hvad mener du nu, når du kommer der, lille fe? Skal jeg nu tage den stav til højre, eller skal jeg tage den til venstre, eller måske jeg skal tage den i midten? Så der er altså noget omkring din selvudvikling, som gør, at du bliver lidt handlingslammet i november måned. Vi har huset oppe i baggrunden, og når jeg ser huse, så handler det altså om, hvordan vi har det med os selv. Så du føler dig altså rummelig, men fordi taget er lavet af siv, og det er ikke særlig holdbart, det kan hurtigt brænde, det kan hurtigt gå til grunde, så du er altså ikke helt selvsikker i november måned. Der er altså noget, der nærer dig, og jeg er altså ked af at sige det, fisk, men det kommer altså til at fortsætte i den her gelinde i november måned. For det næste kort, du har fået, det er 4 stave, og det har du fået på hovedet. Og 4 stave handler om en festlig begivenhed. Så der er altså, det her tungsind gør altså, at du er i tvivl, om du har lyst til at tage med. Det kan være nogle familiekonflikter, der gør, at du er i tvivl om du skal tage med til den her det her familiearrangement eller den her julefrokost. Og jeg har altså lyst til at sige, at det skal du altså gøre, for du har godt af at komme lidt ud. Du har godt af at lave noget andet end det her hårde arbejde. Du knokler, du knokler, du knokler. Og samtidig med, så kæmper du også imod dine egne tanker. Så prøv at se, om du kan se tingene lidt fra et andet perspektiv. Nu vender jeg altså lige kortet. Vi har alle frugterne, og det er for dem, som der virkelig ønsker at få børn, der bliver det altså også lidt en konflikt her i november måned. Jeg har lyst til at sige, vent med at sætte dit mål med det her børneomsætning til december måned, fordi der er altså et eller andet, der ikke helt spiller, som det skal.
Det næste kort, du har fået, det er tre stave. Og tre stave handler om det her store skib, og du vil rigtig gerne med på det her skib. Det er i øvrigt, du har, det er i øvrigt trukket på hovedet. Hvad hedder det? Du vil rigtig gerne med på det her skib, men du står bare i jagttager. Så igen handler det om, at du begrænser dig selv i din egen udvikling. Der er noget, der holder dig tilbage. Og hvad er det, der holder dig tilbage? Hvad er det, der gør, at du ikke bare går ombord på det her skib og tager med ud og sejle? Hvad er det, der gør, at du ikke kaster dig ud i de her nye eventyr, for du trænger den grad til, at der skal ske noget nyt, men du har modstand på det. Hvorfor har du modstand på det, kære fisk? Det er du nødt til at spørge dig selv om. Jeg er hård ved dig, det beklager jeg, men jeg fortsætter altså lidt i den her dur, for det næste kort, du har fået, det er 10 stave. Og det er ligesom om, at du bare knokler, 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 knokler. Og det er ligesom at skulle bestige Mount Everest. Vi har kvinden, som har alle hendes stave under armen, og hun er på vej her op til... til slottet, skulle jeg til at sige, det er det ikke. Men hun er på vej herop for enden, der hvor der er lys, der hvor der er varme, der hvor hun hører til, der hvor det er hendes hjem. Og det er bare hårdt. Altså hun kommer her nedefra og har samlet alle de her pinde og skal til at lave det her bål, så hun kan kommunikere med guderne. Så du føler dig altså også lidt afgrænset i forhold til dine spirituelle evner. Det er ligesom om, at du ikke rigtig kan høre universet. Du kan ikke rigtig mærke, at de er der. Og hvis du endelig kan mærke det, så er det ligesom om, at du bare skal knokle så meget for det. Og det kan du ikke rigtig forstå, men det er altså fordi, du ikke er i harmoni med dig selv. Der er dog hjælp at hente, fordi vi har ærnet hernede, og ærnet er symbol på en god ven, der gerne vil give dig et spark i røven, eller som godt vil hjælpe dig lidt, så tingene ligesom kommer til at glide lidt mere i olie på en positiv måde. Det gode er, når vi har 10'er, og 10'er er en afslutning, så det her hårde arbejde, det er altså kun i november måned, det er altså ikke noget, der kommer til at fortsætte i flere måneder. Så ved, at når vi kommer til december, så kommer det til at blive rigtig spændende for fisken. Men det bliver altså lidt en hård måned for dig. Det næste kort, du har fået, det er en 20'er. Og når vi har drivhuset i det her, i den her forstand, så handler det om festlig begivenhed. Det handler om et sted, hvor der er mange, der mødes. Måske skal du ud og rejse. Måske skal du til koncert. Måske skal du til en stor konference med din arbejde. Måske du skal på messe. Men det her kort indikerer i hvert fald en social begivenhed, hvor du kommer til at være omringet af en masse mennesker. Og det er altså det, jeg startede med at sige til dig, at det er det, der konflikter for 4 stave, handler altså om en festlig begivenhed. Så der er altså noget med, at du ikke har lyst til at tage afsted. Hvorfor er det, du ikke har lyst til at tage afsted? For du har godt af at komme afsted. Når det så er sagt, så har du altså fået brevet. Brevet handler om, at du med al sandsynlighed modtager et brev. Det kan være i din postkasse, men det kan også være i din e-boks. Det kan være som SMS, eller det kan være på Messenger, men der kommer i hvert fald en besked til dig. Nogle gange så er det juridiske medgør, hvor det er noget juridisk i form af, det kan være skilsmisse, det kan være brev fra kommunen, det kan være en regning, det kan være en tilbagebetaling, det kan være et væld af muligheder, men oftest kommer det altså med en kærlig hilsen, noget positivt og noget fremmende til dig. Så hold øje med postkassen i november måned. Det næste kort, du har fået, det er fuglen.
fuglen kommer med partnerskab, det kommer med troskab, det handler om at gå to og to i hånd i hånd. Så måske er det din bedste kammerat, veninde, måske er det din mor eller datter, din søn eller svigerdatter. Det kan være din livspartner, der her er tale om, men der er i hvert fald fuld gang i kommunikationen, og her er der altså tale om en positiv kommunikation. Så endelig noget positivt til fisken. Jeg har selvfølgelig også trukket nogle hjælpekort til dig, og du har fået duen. Tag springet ud i det ukendte. Så der kommer altså der kommer nye begyndelser til dig, og du skal ikke tvivle, du skal bare kaste dig ud i det, fordi jo før du kaster dig ud, jo mere frigjort bliver du fra den her situation. Det næste kort, du har fået, det er legender. Lær dem, der inspirerer dig. Så åbn munden. Fortæl folk, hvad er det, du frygter? Hvad er det, du er bange for? Nogle gange hjælper det altså i tale sæt tingene. Og måske der i virkeligheden er nogen, der kommer med et lille godt råd. Ligesom den lille, det lille æren hernede. Og så har du uglen. Føl din intuition. Så spred dine vinger. Stol på dig selv. Du har et frygteligt lavt selvværd her i november måned, og jeg forstår ikke helt hvorfor. Nu har du simpelthen kørt med klatten de sidste mange måneder. Så spred vingerne og vis verden, hvor fantastisk du er. Delfinen, vær ubekymret og glad. Så apropos det her med at kaste dig ud i de nye eventyr, lad være med at mistro venner og familie og andre, og heller ikke dig selv. Kast dig nu ud i det og prøv noget nyt. Hvis du er i tvivl om noget, så søg viden og undersøg tingene lidt dybere, end du normalt vil gøre, fordi det vil altså også fjerne noget af den her mistro, som du render rundt med. Og så har du selvfølgelig fået stol på din intuition. Mærk efter, hvad siger dit tredje øje, hvad føles rigtig nede i maven, og hvordan er det med den her mavefornemmelse. Det er det næste kort, jeg har trukket til dig, det er hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i november måned, og du har fået tigerøje. Selvsikkerhed gennem troen på universet. Tro på dig selv ved at stole på, at universet arbejder igennem dig. Ja, kære fisk, det var altså, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg ønsker dig alt held og lykke her i november måned. Må du få en helt igennem fantastisk måned. Smid mig en besked, hvis du ønsker en læsning, og ellers så ses vi på min årsdag 1. december til endnu en læsning. Kan du have det fantastisk. Hej!